Jeg synger blandt andet Askepot, og så synger jeg også Rundfunk. Jeg synger mange sange. Jeg synger Den Røde Tråd og Val Valborg og Står på en Alpetop. Nu har jeg jo lige stået lige og tænkt lidt over, hvorfor en af dem, der er min yndlings. Og den, der dukkede først op, det var altså Fed Rock, og den har jeg sunget, da jeg gik i folkeskole i mit orkester dengang. Og det kan jeg bare huske, var vildt fed fornemmelse. Jamen, jeg kan godt lide Den Røde Tråd. Det synes jeg er en fed fortælling. Hvis jeg skulle vælge en ting, jeg har grædt allermest af, så tror jeg faktisk, at det er primadonnaen i Melancholi. Fordi at det er bare så sjovt, at hun står og skriger, at jeg tror, jeg dør. Jeg tror, jeg dør. Når hun har fået en økse i hovedet. Hvis du går og tænker på at spørge mig, hvad det bedst kan lide, så er det ikke dig. Heller ikke øse selv og larme steg. Hvad du ikke kan foreslå svaret, nej, for jeg kan kun lide rock. Som barn, der grinede jeg af sexikane. Sang. Den synes jeg var rigtig sjov. Da jeg var yngre, var det Valen Valborg og Mufli Vore, som jeg havde hørt. Og det synes jeg var ret sjovt. Altså, det var nogle fede sangtekster. Der forstod jeg ikke Askepot-sangen overhovedet. Det der med den lille krokodille, det var først noget, der kom, da jeg blev voksen. Jeg kunne se de der sjove detaljer, som du havde skrevet ind i deres tekster. Jeg har helt sikkert ikke forstået, men det har jeg ikke vidst. Så det er først nu, jeg har opdaget, nå, er det det, de synger? Shubidua kan noget med både at ramme sådan noget helt jordnært, tror jeg. Og så samtidig så er der helt meget, skaber de helt vildt god stemning og sådan gang i den på en eller anden måde. Og så når man dykker ned i det, så er det faktisk også ret dybt. Man må for fanden da blive til noget.